Ønsker du at eksponere dit produkt, din virksomhed eller organisation? Portrætter af medarbejdere eller bestyrelse? Reportage eller pressedækning? Så start med den bedste kvalitet. Kontakt Krabs Fotografi og Film for en professionel løsning. Nu skriver der jo rundt om natten vel og ud, forlad for Jesu vunder, vores synd kunne vilde Gud, det var vores kongens ud. Samt alle vand på vægter, klokken er slagen ni. Samt alle mand i disse land, for fjendens vold og blod. Jeg var jeg selv med til at sætte i gang i sin tid. Og du fik sagt Æbeltoft. Det var lige stikord til mig. Det tager lige en halv time, det her. Ja, for min karriere startede også i Æbeltoft. Og det der med at blive vægter. Jo, altså, historie har altid interesseret mig. Jeg kom så til Æbeltoft. Jeg havde fundet en sød pige. Hun var smørbrødsjomfru, og det var rigtig hyggeligt. En aften, der sidder vi oppe i hendes sofa, og så kommer der sørme vægter gående nede på gaden. Jeg siger, hvad er det hver aften? Ja, vægterne de kommer hver aften, men det her tid, de kommer igen om en time. Så. Okay, ved du hvad, du er nødt til at lige passe dig selv, for jeg skal lige ned og snakke med de gutter der. Og jeg gik så en tur ned, og vi endte op på gadespejlet, hvor de skulle op og have en øl. Det plejer de jo, men det kommer senere. Og jeg spørger så min gode ven, eller nuværende gode ven, Hans. Han var nemlig en af de vægter, der var i tjeneste den aften. Hvordan pokker man de her vægter? Det kan jeg godt sige dig, sagde han. Der er kun en vej, det er at gå ned til turistchefen. Hun hedder Birgitte Alentoft, og hun sidder nede på kontoret nede ved havnen. Og hun er der ved nitiden i morgen formiddag. Nå, hvor ved du det fra? Jo, for jeg sidder på det samme kontor, som hun gør sig. Godt, fint nok. Jeg lappede så ned til klokken 9 formiddagen efter, og hun var der sørme også, men Hans, han var der ikke. Og jeg spurgte hende så, hvordan man blev vægter og alt det der. Jeg siger, jamen det er sådan set i den situation, at jeg har egentlig vægter nok til i år, så jeg vil svært gerne skrive dig op til næste år. Det gør du bare, så. Ingen problemer i det. Jeg regner ikke ved at nogensinde at høre fra hende. Men hun fik nu for alle tilfældens skyld telefonnummer, hvad der nu ellers skulle til. Da jeg kommer tilbage til mit livs udkårende, ja, der står hun og ligner et stort spørgsmålstegn i hovedet. Turistchefen har lige ringet, hun vil snakke med dig. Og tænkte jeg, hvad er der nu i vejen? Hvad er der nu glemt? Så jeg ringede, eller jeg skyndte mig derned igen, og går ind til at sige, ja, du vil snakke med mig? Ja, fordi jeg har lige fået afbrud for til i aften, ham der skulle gå turen i aften. Han er blevet syg, han ligger ind til sygehuset. Nu bliver det lejt. Tak. Jamen, jo, men så gør det så det. Ja, så nu skal du høre her. Thomas, den anden vægter, der skal over i aften, han er musikpædagog. Han bor for tiden ude på vandrehjemmet. Der er klaver, så kan I dele med selv om resten. Godt. Fint. Jeg tog ud og sagde hej til Thomas. Og han vidste allerede, hvad der skulle foregå. Og så gik vi ellers i gang med vægtersangen. Da der var gået sådan cirka en god time siden, så kunne vi den. Og så gik vi i gang med tjenesten. Det var jo spændende at få sin debut som vægter, men det gik nu faktisk meget godt.